en formulering, som jeg kalder access is key. At det vigtigste er jo, at vi har adgang til de ting, som vi har brug for. Underforstået på den måde, at for eksempel bor i et ejendomskompleks, hvor der er 35 lejligheder, så er det i min optik fuldstændig absurd, hvis vi alle sammen skal have 35 vaskemaskiner, og 35 opvaskemaskiner, og 35 fladskærme osv., og 35 biler holdende nede foran, i og med, at vi jo alle sammen ikke kan bruge tingene samtidig hele tiden, og hvor ganske få kan dække den mere kollektive idé om, at det er jo ikke vigtigt, at vi ejer en vaskemaskine. Det er jo fuldstændig underordnet for os. Det, der er vigtigt for os, det er, at vi har adgang til at bruge en. Og det synes jeg også kan være lidt interessant, når man sådan vender det. Og det er sådan et sjovt spring for mig at arbejde med i forhold til det der med musik og ejerskab og køb og så videre. Men altså, fordi en samler skatter jo at have sine ting fysisk. Men det vigtige er jo sådan set at lytte til det og høre det. Ikke? Og det synes jeg er en lidt spændende idé. Men jeg synes også, der er sådan en sjov tanke i det der med, at for eksempel når man så køber adgang til de her ydelser, som for eksempel nu kan være Netflix eller Spotify, så er der sådan et underligt greb, synes jeg, fordi, eller kan i hvert fald i min optik, som er, at nu har jeg købt adgang til alt. Det hele, det er her. Og det bliver så mit fokus på en eller anden måde. Men jeg kan meget hurtigt skyde huller i, at bestemt, der er ikke det hele. Der er bestemt ikke alt sammen. Og det ved jeg selvfølgelig, at hver fornuftig tænkende bruger jo godt. Men hvis det så bliver den ramme, man ligesom søger indenfor, så er der jo en masse ting, som man givetvis ikke kommer i kontakt med, ikke bliver opmærksom på, fordi man har fået et kæmpestort udbud, som er mere end rigeligt til et menneske at kunne konsumere. Men det gør så også, at det jo så også er det bibliotek, man ligesom leder ind i. Og man kan, hvis man så er i en lidt falsk illusion om alt det gode, det er ligesom her, jeg skal bare finde det, så det er jo et falsk billede på en eller anden måde, eller i hvert fald, det kan man i hvert fald, måske skal man nok forholde sig til, tænker jeg. Fordi jeg synes, der er noget af det specifikke valg, at man som siger, det er det her produkt. Det er den her pen, jeg køber. Jeg køber ikke 30 penne, og så bagefter finder ud af, hvad det er for en, jeg bedst kan lide at skrive med. Jeg vil gerne træffe det valg inden, sådan så at præferencen kommer før købet, i stedet for at præferencen kommer efter købet, ud af en masse multiple muligheder. Og det er jo sådan en måde, og det er jo sikkert sådan en ting, som man kommer til at skulle forholde sig mere og mere til, i forhold til, når man står folk til at stå og kigge i en malerspand ude på en mark, eller gå ind i en forretning og stå med 30.000 plader og kigge igennem, og så skulle der træffe valg. Er det der, eller det der, jeg vil bruge mine penge på? Og det synes jeg, når man står i den præmis, så mener jeg, at det skærper ens intuition, at man har lidt den der pistolmåling, man siger, som er det til højre eller til venstre? Er det den gule eller den blå? Du kan ikke få begge dele, du har kun 20 kroner, for eksempel. Det gør også, at det udfordrer, synes jeg, intuitionen, og man mærker efter, i stedet for at sige, jeg tager det hele. Fordi det kan jo... jeg tror, at det er jo rimelig tydeligt, hvad det er, jeg mener med det. Så det tror jeg summer meget godt op til nogle af de overvejelser, jeg har gjort mig omkring at skulle vise. Det jo ikke, kan jeg sige, at udstillingen var præmissen jo den, at jeg meget hurtigt blev klar over, da jeg blev inviteret til at lave det, at det ikke ville være muligt for mig, og det ville slet ikke være interessant at lave en udstilling, som bestod af, nu skal jeg vise alt det gode, jeg har, eller det fede, jeg har, eller the greatest records ever, eller sådan noget af den stil. Det fandt jeg meget hurtigt, og det ville være fuldstændig umuligt greb at gøre, og også dybest set fuldstændig uinteressant, fordi så ville man kun tale til de mennesker, som kunne genkende de værdier og så videre, så bliver det jo ikke interessant på et almindeligt plan. Der er ikke nogen grund til at hænge 20 Beatles-covers op, ikke jeg behov for at gøre det, men bare som et tænkt eksempel, fordi vi har set dem alle sammen før. Så derfor så gjorde jeg det, at i stedet for at gå ind i min egen samling, den rigtige samling, så valgte jeg at sige, hvad er det, der virkelig kan vidne om en lidenskab eller en passion. På samme måde som jeg også har skrevet med Lille Bianchi, en rigtig motorcykelentusiast, han har jo formentlig 2 eller 3 motorcykler liggende ude i et skur, som
mangler en baghjul, eller har en bøjet forgaffel, eller ikke rigtig kommer ud og køre. Eller det kan også være en lystfisker, som har 30 blink fra en bestemt fabrik i Sverige, som blev lukket i 1937. Men de var nogle helt særlige blink. Han bruger dem godt nok ikke til at fiske med, fordi der skal skiftes liner på dem alle sammen, fordi de er mørne, og han ender ikke at skille sig af med dem. Og det samme sker der, det tror jeg sker for alle, som på en eller anden måde har en eller anden passion for et eller andet, at der akkumulerer sådan noget omkring det, som egentlig er det mest tegnende vidnesbyrd for det, der foregår indeni. Fordi at det ligesom bliver det der slakker, affaldet, sporet, det ligesom efterlader sig, det trækker sig igennem den her proces med at blive til sig. Der er hele tiden ting, der ligesom falder af, som vidner om den bevægelse, der er. Og det er de der plader der, det er det, der står oppe i et skab hjemme hos mig. Majoriteten af dem i hvert fald, som er udskiftende. Jeg tænker, som jeg har købt flere gange, men jeg ikke nænder at skrive mig ind med de oprindelige eksemplarer, fordi at det stadig er god musik, så jeg får ikke sådan lige koblet af med dem, fordi jeg har byttet dem ud. Og så er der en masse ting, som sådan, det her det er så interessant, covermæssigt og grafisk og visuelt. Musikken er ikke særlig interessant. Så der er hele tiden den her bufferzone af ting, man ikke rigtig har fået hørt, som ikke rigtig hører med, som ligesom er sådan samlingen udenom samlingen. Og det der, og det synes jeg også havde ligesom den største bredde, så det ikke kom til at handle om god smag, for eksempel, eller det rigtige, men mere at prøve at vise en bred palet af, hvad sker der, når man er interesseret for noget, hvad er det for nogle ting, man ligesom kommer igennem og samler ind. Alle mulige, man prøver i alle forskellige retninger. Og det er sådan, det var det, jeg i hvert fald har forsøgt at vise med udstillingen, for det viste en mere indføring til det. Ja, det var sådan set umiddelbart, tror jeg, det, som jeg har gået og tænkt på, at jeg ville sige i dag. Så, det ved jeg ikke, hvis der er nogen, der har noget uddybet, så kan de bare skyde løs. Men ellers vil jeg sige tak for jeres tid. Og herlig velkommen og lytte. Wow. Giver det mening? Ja, det var skide godt. Jeg har aldrig talt, hvis det er sådan lidt absurd øvelse, men jeg har vel en 3.000 model, tror jeg, og så har jeg jo, som sagt, det der eksterne, der ligger udenom, som der er nogle 100 stykker af, ikke? Og så har jeg en kæmpe samling af singler også. Ja, der er cirka 1000. Så har du i virkeligheden haft en del plader også, som er forsvundet? Også. Det må man sige. Der så er mange fag i omløb. Nogle mælkekasser væk gennem årene, hvor man går ned og skal give en eller anden pladeforretning og sige, jeg skal af med det her. Fordi man ender jo ikke at stå og smide det i en container. Det vil jo være sådan lidt heldig både. Så nogle gange så gennem årene har jeg været nede på sådan 3-4 mælkekasser og sagt, Michael, jeg skal af med det her. Giv mig et eller andet bytte. Okay, nu får jeg som på den måde. Og så er der jo, så ryger der en gang med nogle ting, hvor man tænker sådan, godt være, man ikke skulle have gjort det der alligevel. Og så står man der igen, og så skal man ud og finde det igen. Og det er jo charmen, kan man sige. Den der, ja, der er en eller anden charme forbundet med det, fordi der er igen det der lidt ugenkaldelige valg, at man ligesom skiller sig af med nogle ting undervejs. Så er der en masse hippieplader på et tidspunkt, så var sådan, kigger tilbage på det nu, og sådan, nej, det var simpelthen så dumt. Der var ligesom en 30-40 af sådan nogle West Coast hippieplader, det er måske højt sat, men en god håndfuld, som jeg ligesom skilte mig af med, og som jeg bare tænker, nu, 20 år efter, altså sådan, i forhold til det, hvor jeg købte dem, hvad de koster nu, og hvor svære det er at få fat i, og så videre, det er bare sådan noget, men det lærer man jo noget af, kan man sige, ikke? Det bliver jo også sådan en læreproces. Jeg har en masse singler, som jeg købte på tidspunkt, og rendte ind i en forretning, der var ved at lukke nede bag Christiansborg, sådan et ældre ægtepar, som solgte deres private ting. Og ham ægtemanden, han havde tydeligvis været jazz-aficionado i 60'erne og 50'erne. Der stod 200-300 jazz-singler, kun jazz, med covers. Det var sådan noget Miles Davis og Brubeck og West Coast og
Tenor Madness og Brett Garland og alle mulige ting. Sådan klassikere covers, hvor bare i syvtommerformat. Sådan lidt, hvor bare, der købte jeg bare ind. Jeg tænkte, og jeg havde ingen penge på det tidspunkt. Jeg tænkte, okay, jeg bruger sådan 600 kroner på det, og køber så mange af de her jazzcovers som overhovedet muligt. Jeg har stort set aldrig nogensinde lyttet til det, fordi jeg har det mest af det på LP, og jeg kan høre det på CD, og de der små syvtommer lyder ikke særlig ofte, særlig godt. Men coversne er bare sådan, ja, det kunne jeg også have lavet noget sted, men bare hænge alle det på, fordi de er fede. Ja. Dem kunne man tapetsere med, og så kommer kustoden ind og vifter med den høje pegefinger og siger, nej, det går ikke. Det må man ikke. Det kan man ikke. Du kan tage fotokopier af dem, men ikke originalerne. Det er sådan det, der virkelig irriterende benspænd at være, fordi man vil jo i virkeligheden ikke rigtig gerne gøre det, ikke? Men på samme måde som man kan som samler eller entusiast, måske vil jeg hellere sige, der er ikke noget værd at finde sådan en knaldperle, og så tager du den ud, og så er der en, der har lavet en stor, fed, tyk rise hele vejen ned over side 1, så bliver man jo sådan helt, hvad fanden er det for en idiot? Totalt ignorant. Han skulle aldrig have haft det her i sine hænder. Altså, hvor blind kan man være? Du har lige ødelagt en milestone i rockhistorien, for eksempel. Du havde rent faktisk første udgave af den første Bob Dylan brandspiller elektrisk i den rigtige udgave i mono. Men du valgte så at ødelægge den. Det kan man jo godt blive indigneret over. Og det er jo sådan lidt, det tror jeg nok alle samlere eller entusiaster på en måde føler sådan en eller anden form for ansvar over for de her ting. At det er vigtigt, at man ligesom respekterer dem, fordi at man har dem jo dybest set kun til låns. Nøjagtigt samme måde, så når man får sin morfars bogsamling eller noget andet, så er det jo ting, der er til låns. Alt er til låns. Også de ting, som vi bare køber for vores egen suveræne og egoistiske eller egen vinding og nydelse skyld, er jo til låns. Hvis de har nogen reelle værdi, så er de til låns. Bortset fra mad. Det er sådan ligesom ret den låner ikke så meget. Yes? Har du nogensinde, nu snakker du meget om ejerskab? Ja. Kunne du godt tænke dig, at du blader du ejer, og så give det til nogen, og så det? Du mener, at det der ejerskab, du egentlig ikke er lykkelig med den grund. Altså sådan jeg forstår det. Ja. Om jeg kunne... Men alt det blader du har, alt det bedste af det. Ja. Kunne du godt tænke dig, at du ville lidt? Det er en besnærende tanke. Men er det ikke meget? Ja. Og du vil ikke undre. Nej, det er jo det. Så har det en følelse af, hvis jeg ikke har det, så kan det jo lige meget eller hvad. Jamen, det er jo sådan et forfærdeligt, eller ikke forfærdeligt, men det er jo spændende skisma, som jo dybest set nok den eneste løsning, eller sådan udgang, det er selvfølgelig, hvad det er for en optik, man har. Hvad det er for, hvordan man ender med at resonere over det. Fordi at det giver ingen mening. Når man har en passioneret forhold til noget, så kan man ikke gøre sig en tredjedel fri af det. Man kan ikke gøre sig en tiendedel fri af det. Man kan ikke sige, nej, nu vil jeg reducere min interesse. Nu vil jeg beskære, nu vil jeg flytte, nu vil jeg skille mig af med halvdelen af det. Fordi at rent den emotionelle forankring, der vil jo så i virkeligheden bare blive kondenseret endnu mere. Om det der så er tilbage. Så der er ikke nogen forløsning forbundet med det overhovedet. Så på det tidspunkt så accepterer vi ligesom, okay, det har den størrelse, det har, det er alt eller intet. Og ja, der har været stunder mange gange, hvor jeg har siddet og tænkt, og ville det være fedt egentlig, slet ikke at have det her overhovedet, noget af det, ingenting. I virkeligheden sådan, der er sådan nogle stunder, hvor man har sådan en idé om, at den der befrielse, det ville være, hvis man bare rejste sig op, tog en tilfældig skjorte på, tog nøglerne, gik ud, låste døren, og det øjeblik, man sådan låste døren, så ville der sådan komme sådan en tyk, forsejlende hænge af maling, eller sådan noget, som sådan ville flyde ned fra loftet, og sådan bare sådan indkapsle det hele og lukke det af. Ikke fordi det skulle på den måde sådan fjernes fra jordens overflade for alle andre mennesker, men sådan at det var sådan blevet uigenkaldeligt no access for mit vedkommende. Fordi det er jo klart, at det rent mentalt og følelsesmæssigt vil
Og det giver jo sådan den mentale øvelse, kan man sige, at så kan man meditere over det billede, fordi at det så måske giver den der frihed, fordi i den sidste ende gør det jo ingen forskel, om man så rent faktisk har tingene, eller ikke har dem. Ja, der vil jeg bare lige sige, hvordan, fordi at, jeg er så privilegeret, at jeg har et musikstudie ved siden af Martin, så vil jeg prøve lige at forklare, hvordan det fungerer i sådan en praktisk størrelse, at du har det her ejerskab her. Fordi en del af mit job har jeg gjort, at jeg simpelthen har sessions inde med Martin for at blive inspireret. Og jeg har haft rigtig mange andre musikere med derinde, musikere jeg arbejder med, som jeg kan mærke sådan ligesom er nødt til at få skåret det her. Martin har et utroligt stærkt øre, så hans opfattelse er enormt vældig på en eller anden måde. Det er ikke sådan, at han er fikseret på et eller andet. Og når man kommer ind til ham, og det er jo også det, der er fantastisk, det er, så har man jo muligheden for at lytte til de her plader her med Martin. Og det der, man skal selvfølgelig godt nok kende ham, men jeg er sikker på, at hvis man går op til ham og spørger, om man må komme ind og høre nogle plader, så er det ikke noget problem. Så den mulighed er det for mig. Så selvom at jeg ikke har ejerskab over Martins samling, så har jeg i forbindelse med mit bekendtskab og mit gode humør muligheden for at opleve alt det her musik her, og ovenikøbet få det introduceret. Så på den måde er det meget sjovt. Så jeg er enormt glad for, at Martin han har det her ejerskab. Jeg er også personligt fuldstændig imod ejerskab. Jeg giver mit eget musik væk. Det er gratis, det som jeg selv producerer. Jeg lægger det op på sider i bedre kvalitet end iTunes og Spotify kan tilbyde, og anbefaler folk og opfordrer dem til at stjæle mit musik. Så det var bare det, jeg vil sige. Ja. Det der ikke tvivl om, det er rigtigt, at også at på den måde at svare spørgsmålet, kan man sige, at den store glæde ved det hele er jo selvfølgelig at dele. Der er jo selvfølgelig stort, når man sidder derhjemme, og der er noget musik, som jo afgjort bedst nydes og henvendes, når man er i sit eget selskab. Der er noget musik, som simpelthen ikke er særlig godt til selskab, kan man sige. Når man sidder frækkeligere og spiser mad og drikker og taler om, hvad der foregår i morgen, eller whatever hen over det, fordi det er simpelthen for at anstrenge noget komplekst, og det kræver ligesom, at man sidder heller ikke og ser, hvad skal jeg sige, en svær finsk kunstfilm, samtidig med, at man har besøg af nogle venner eller sådan noget, vel? En af de virkelig er meget tube, eller det. Nu skal vi se den fulde version af De 7 Samuraier, alle 6 timer. Det er jo også noget, som typisk vil være et solostudie, ikke? Men gevinsten, jeg synes, den store gevinst ved det hele, det er klart at invitere andre mennesker ind og dele det, og netop sådan sige sådan, okay, lad os høre det her i stedet for. Det her har kørt, okay, så skal vi høre det. Og det er jo også en måde, også for mig, at det jo, der er ingen tvivl om, at det for mig, at det katalyserer, det er jo også i den grad min adgang. Fordi alle mennesker kan jo blive en lille smule dårlige en gang og vende tilbage til det, som de godt kan lide. De allerede har en vedtaget konklusion om. Det er dejligt for mig, det giver mig en særlig oplevelse, derfor sætter den her plade på ikke. Men det er jo ikke særlig interessant, når man har gæster. Der vil man jo tit og ofte jo pludselig gerne meget mere rundt i ting og sager, og man vil jo nærmest helst ikke spille noget, de har hørt før, fordi det er jo ikke interessant. Det er jo meget, meget mere spændende. Det er lidt ligesom at få... Jeg tror, det kan sammenlignes med, når der kommer gæster fra udlandet, ikke? Og man genopdager den by, man bor i, fordi man